Hold da helt fast, min muskler, de virker smadret i dag. Efter Kenya. Kenya Day i lørdags. Med tre gange løb. For der er slet ikke liv i dem. De fungerer slet ikke. Jeg tror, jeg kan køre 28 i bud i den her. Altså hvad? Okay. Saved by the bell. Mit forhjul skulle punktere. Det gjorde den også i søndags på vej på Fredericia. Og jeg kunne godt se, at mit fordæk, det var rigtig, rigtig træt. Det er et Ultremo Slick Svalbe Ultremo, som er sådan et konkurrencehjul. Det er ikke et træningsdæk. Jeg tror, det er ved at være flad igen. Ja, jeg må hellere lige trille af nu. Men jeg sad faktisk ved at bestille nogle GP4000 i dag, fordi dem er der flere, der har anbefalet. Og lidt skæg så, Martin Jensen har faktisk lige skrevet her den anden dag. Nå. Men jeg er faktisk... Hvad sker der? Trafikken. Jeg har faktisk været yderst godt tilfreds med de her Svalbe Ultremo, fordi jeg tror lige præcis det fordæk her, det har været med på, eller det ved jeg, den har været med på New Zealand. Så jeg har i hvert fald trænet den 3000 km. Jeg er ret sikker på, at det er det der nipper i slangen. Ja, det kan man også høre, fordi der kommer luft ud og sådan noget. Så det. Men jeg tror, jeg prøver sådan et par GP4000. Ikke fordi jeg er utilfreds med Svalbe. De har gjort mig godt. Og specielt de her Svalbe Durano Plus med kevlarstrevlen i. Altså jeg tror i hvert fald, det der bagvild, det har i hvert fald kørt 5-6.000 på. Aldrig været punkteret, og der er en kæmpe flæk tværs over og alt muligt, men den kører bare. Men nu prøver jeg de der GP4000 der, ser hvad det er. Så. Godt, der kun er 2 kilometer hjem herfra. Jeg ved godt, så skifter slangen, men der er 2,6 km hjemme herfra. Jeg giver simpelthen ikke brug en 90 kroners letvægtslange til det, for det er faktisk det eneste, jeg har med. Det eneste, jeg lige kunne finde hjemme i skuffen. Så får jeg testet min carbonpumpe. Så er der 140.000 og 1400 meter hjem. Sidste pumping. Ej, det var bare uheldigt, for jeg har nemlig ikke flere dæk derhjemme. Ej, så får jeg ikke cykeltræet med i dag. Ej, det var ærgerligt. Pokkers også. Det var bare ærgerligt. Så kan jeg holde fri resten af dagen. Ej, det var ærgerligt. Ej, jeg har det dårligt med mig selv. Det er helt vildt. Så tester vi GP4000 nu.
Og jeg vil gerne gentage, ikke fordi jeg er utilfreds med min Svalbe Durano Plus, dem har jeg været ekstremt glad for. Men nu tester vi dem her. Jeg kan lige demonstrere en ting, hvorfor de her Svalbe Durano, nej, slu og leder det ikke, Ultremo, de her slicks, hvorfor jeg faktisk godt kan lide dem. Fordi når man er punkteret på dem, og man står ude i marken til et løb, så kan man faktisk gøre sådan her, uden. Uden værktøj kan man tage dækket af og tage dækket på igen. Det er en lille smule snedig. Det der blå noget, man kan se der, det er altså det kevler, der ligger indeni. Så de her Durano Plus har altså kørt så mange kilometer nu, at jeg slidt helt ind til dem. Og trods med sådan nogle huller der i, så punkterer dækket altså ikke. Så Durano Plus, det holder altså. Sentimental, no romantic, not disgusting yet. Darling, I'm down and lonely.